Du er på, Carsten. Ja, jamen det vi simpelthen er i gang med her, det er at teste stråstyrken i Harvedo. Nu gælder det op for mig at have 5 af dem her, jeg smider ud på Harvedo, og så skal vi se, om de bliver oven på planterne. Det var en, det gik så godt. Bonus! Man er frit valg for leveren. 2. Og jeg har 5 i alt. Ja. Ja. Det var 6, så har jeg 4 tilbage. Så. Jeg tror, han har snydt. Okay, ud af 10 fik vi simpelthen 7 rigtige. Årsrekord. Jeg synes, det er flot, Carsten. Har du øvet dig før, eller er det noget, du bare kan sådan? Det er jo bare et spørgsmål, og øvelse giver mester jo, og så have den rigtige afgrøde. Vi skal lige have billedet med her, hvor de ligger. Der er ikke et øje tørt.